altså selve dronningen, der siger, det er jo en arvelsdronning. Hvis du spørger om prisen, så hvis den har altså væltet sommeren, så vil den være 2500 kroner plus moms værd. Og der det kommer så en familie, som normalt vil koste 1000-1200 kroner til salg her det foråret. Og så materiel. Så det er en udgift på en 4000. 4-4.500 med moms. Ja. Og så ærgelsen oveni. Ærgelsen er det værste. Og det er, at der er røget en af de dronninger, som bør, jeg skal bruge og parre med. Det er træls. Det er ret ind. Den er træls. Tanken om, at det kan ske igen, den er endnu mere træls. Så er du lige frem med nødt til at stoppe mod. Ja, spændende det er jo, der finder de på igen, de skyder. Nej, men nu skal jeg alligevel have. Det ligger jeg. Det ligger sammen her. Ja, det er jo. Den har vi ikke på. Det er ikke en almindelig bombe. Det er ikke tre stykker. Ja, det er en konstant bombe. Det er næsten sådan. Du kan se, der sidder en god familie her. En god stærk familie. Det var den her, der gør det mest sidste sommer også. Ja. Men den har været stærk, det kan man se. Bunden er god nok, og så er den dækklæder resten, det er bare pulver.